forsøger at se personligt an. Det er ikke noget, jeg tager på om morgenen. Det er også en måde, jeg forsøger at være på. Hvad er hovedet? Det er ikke det. Det er velkommen her i parken på Marielyst. To, som sagde, hvis de blev spurgt, jeg stemmer som min mand. Men man er jo alene, når man står der med blyanten. Jeg siger, at det er heldigt, der ikke er kvoter. Fordi hvis jeg skulle møde en kvinde, for hver gang jeg mødte en mand i spidsen af en stor virksomhed, så kunne jeg holde fri 4 ugens dage. Der er et lille stykke på vej endnu. Både det med lønnen og det med ledelsen. Og det med at kunne være dem, som vi er. Men at finde kræfterne til at sørge for, at vi har et åbent, ligeværdigt demokrati med plads til at være dem, vi er. De kræfter, synes jeg, vi kan finde i den kilde, der fortsat flyder fra stoltheden og glæden for optoget for 100 år siden, da 30 års kamp var vundet, fordi vi fik et rigtigt demokrati, fordi alle kunne stemme. For sådan er et rigtigt demokrati. Den kamp, den fortsætter. Den er ikke for kvinder. Den er ikke for mænd. Den er for os som mennesker, uanset køn. Og det er det, der gør, at vores demokrati, det er stærkt, fordi det bygger på den tillid, vi har til hinanden. Glædelig grundlovsdag, og tak for ordet.